100.000 blocks op i luften. Det kommer til at være mega vanvittigt. Altså, det er fuldstændig sindssygt. I skal virkelig glæde jer til at se den her video. Det bliver kun vildere og vildere. Så derfor vil jeg heller ikke trække intro meget længere. Og bare sige, lad os så gå i gang med videoen. Jeg er inde i et eller andet mærkeligt spil, der hedder plus 1 blocks hvert sekund. Altså, jeg ved ikke, hvad det her går ud på. Men det ser ud som om, at hver gang jeg klikker på skærmen, så bygger vi altså et... Eller en etage op, bygger vi faktisk. Okay, så den går etager og etage op. Og det ser ud som om, at jeg faktisk kan opgradere sit tower, så det bliver nye blocks og sådan noget. Og ikke nok med det, så kan vi faktisk også rebirth, hvis vi får nok blocks. Og lige nu kan I se, at vi faktisk har omkring 172 heroppe. Og vi skal op på 3610 blocks, så kan vi altså rebirth. Og det vil jeg rigtig, rigtig gerne unlock. Så det her faktisk gælder om for mig, det er bare, at vi skal klikke en masse gange. Og jeg tror faktisk, man kan unlocke noget autoklikker en art. Det er hernede. Fast auto off, står der. Men det koster en lille smule. Det køber vi altså lige. Vi er simpelthen nødt til at kunne klikke hurtigere. Så vi trykker til nu. Vi burde kunne... Kan vi ikke det? Lad mig lige få den til. Ja, der. Bum. Nu klikker den automatisk. Og vi klikker sindssygt hurtigt. På det. Vi kan klikke samtidig med. Det er genialt. Det er jo seriøst genialt. Den klikker automatisk. Vi kommer over noget hurtigere. Hvad sker lige for det? Okay, vi kommer på den her blocks igen. Bum. Stone tower. Ja, tak. Det kan vi da ikke klage over. Vi er allerede på stone tower her. Okay, floor 2. Lad os komme op på floor 3. What? Det går hurtigt. Hvorfor har vi det så hurtigt? What? Han kommer lige så sygt. Hvordan kan man komme så højt op? Så hurtigt. Altså, jeg tror ikke helt, jeg forstår det her. Men det burde være ret nemt at komme op af. Altså, det burde ikke være det sværeste. Man kan også få pets. Okay, hvordan får jeg pets? Det kan jeg gøre herovre, ser det ud til. Okay. Hvad koster de? Der er nogen her til... De billigste koster 500 blocks. Okay. Men spørgsmålet er, om vi skal få... Ja, ved du hvad? Vi køber til 500 blocks. Det gør vi simpelthen. Vi køber til 500 blocks. Hvad får vi? En balloon buddy. Okay, okay. Level 0. Den giver sig en lille smule mere. Og det burde hjælpe mig en hel del. Lad os lige skaffe 500 igen. Jeg ved ikke, hvor mange pets man kan have på. Hvor mange kan man have? 3 pets på sig. Okay, så vi skaffer lige 3 pets at tage på os. Det tror jeg er en meget god start. Og vi kan claim noget herover. Kan vi ikke det? Nej, der skal man like spillet. Åh, det har jeg ikke gjort. Øv. Åh, der er nogen, der er højt tårn. Hvad skal det for det? Det vil jeg altså også have. Vi skal også have så højt tårn. Det er helt sikkert. Okay, vi fik en common. Hvad hed den? En common spooky spider. Okay. Den virker altså også ret sej. Men altså, jeg kunne bedre tænke mig noget af det andet. Altså, et eller andet rigtig godt kunne jeg godt tænke mig. Så ved du hvad, vi er allerede på floor 11 nu. Lad os bare lige købe det der. Bum. Og vi får en infected spider. Oh my god. Den skulle være god, den her. Ja tak. Prøv lige at se, hvor hurtigt vi stiger nu. Ja tak. Oh my god, vi får meget. Det går allerede vanvittigt hurtigt. Okay, så er vi oppe på 1000 deromkring. Så kan vi gå ned og købe en ny blok, hvilket burde få det til at gå endnu hurtigere. Sand tower. Og som I kan se lige nu, får vi en vanvittig hurtig bloks. Altså, vi skal bare på... Skal vi bare lige skaffe et rebirth? Der skal vi bare på 3600 jo. Det burde vi jo hurtigt kunne gøre. Og på det se, der vi nåede det. Jeg tror, at vi er oppe nu. Så det vi burde kunne gøre nu, det er, at vi trykker rebirth. Og der, vi rebirth. Okay, så nu får vi 2 bloks per klik. Og hvor meget kræver næste rebirth? 9000. Det værste er, at det er jo ikke engang meget. Altså, og hver gang... Oh, men det synes, den gemmer upgrades. Så hvad koster den næste? 2.500 kun. Men den gemmer seriøst upgrade towers her. Hvor vi kan få endnu bedre towers. Det er jo genialt nok. Altså, burde man bare skaffe 5.000 eller hvad? Så kan vi købe snow tower allerede. Så er vi sådan lidt sprunget noget over. Det kunne måske være ret smart. Så ved du hvad, hvis vi bare lige får den der lidt op. Ja. Og i mellemtiden... Ved du hvad, vi kunne også bare købe et nyt pet. Skal vi købe et stone egg? Det koster kun 3.500. Det tror jeg altså, det vi gør først. For det kan være, at vi kan få udskiftet den der common edderkop, vi har. Den er jo ikke så god. Ved du hvad, vi vil meget hellere have noget bedre her. Så lad os lige købe et stone egg. Bum! Og vi får en rare, en glowbat. Ja tak, ja tak. Altså, hvad sker der lige for det? Den er da vanvittig. Lad os få den. Okay, kan man trykke craft? Okay, det kan man godt. Hvis man har 4 af dem, så kan man craft noget, der er bedre. Det ville måske heller ikke være helt dumt, vel? Men... Altså, jeg føler ikke helt for det lige nu. Lad os lige komme op på 5.000 en gang. Fordi 5.000, det burde være der, hvor vi begynder faktisk at kunne gøre nogle ret fede ting. Okay, ham der, han speedrunner bare op til space. Vi skal i hvert fald nå op til rummet i den her video. Det er helt sikkert. Jeg vil rigtig gerne se rummet. Og hvis du også gerne vil det, så skal du se den her video til enden. Det er helt sikkert. Altså, nu hvor jeg tænker over tingene, ikke? Kunne jeg så egentlig ikke bare have købt en autoklikker? Eller ikke have købt en autoklikker, men have taget en autoklikker på i stedet for? Det var måske lidt dumt, jeg købte autoklikker på serveren. Det ved jeg ikke. Altså, det er fint nok. Nu har vi gjort det. Så er det bare sådan, det er. Okay, vi går sindssygt hurtigt op med den her iron ting også. Det er også det, ham der har. Okay, så de andre har iron ting. Ved du hvad, hvis vi bare køber bedre end det. Hvis vi køber snow, så burde vi jo være bedre. Eller det er vi nok ikke. Altså, upgrade tower, jeg er ikke engang sikker på, at det gør noget. Gør det det? Eller er det bare for, at det ser sejere ud? Jeg ved det ikke, men jeg har tænkt mig at gøre det. Ved du hvad, vi opgraderer igen.
Selvom jeg ikke aner, om det her er det godt. Okay, lad os lige starte en autoklikker imens. Ikke der. Hvor er vi købe? Start lige en OP autoklikker. There we go! Autoklikker, den klikker automatisk, ikke? Men hvis vi lige sætter en autoklikker oveni, så prøv lige at se, hvor hurtigt vi stiger. Ja, tak. Okay, og vi kan lige opgradere til den der. Så har vi Snow Tower i stedet for. Og vi klikker bare lige lidt. Oh my god. Hvorfor bugger så meget? Lad os bare lige komme op her. Sådan der. Prøv lige at se, hvor hurtigt vi stiger. Og vi skal bare op på 9000, så kan vi se Rebirth igen. Okay, vi kommer allerede op imod rummet. Vi er allerede op mod rummet. Hvad kommer vi sidst op? Jeg tror næsten, vi kommer op til space. Er vi allerede mod space? Det bliver mørkere og mørkere. Det er sidst, som om, at vi kommer op mod space. Vi når space nu. Kommer vi sidst op nu? Ej, vi er nødt til at komme endnu højere op. What? Vi er nødt til at tage op, tror jeg. Okay, så hvis vi rebirther nu, hvad sker der så? Nu får vi 3 blocks per klik, ikke? Og vi kan speedrun ret hurtigt. Oh my god. Hvor pokker er det, jeg er hen nu? Lobby. There we go. Okay, jeg er altså ikke helt sikker på. Hvorfor går det her så hurtigt? Hvad skal det? Hvad koster den næste rebirth? 16.000, eller næsten 17.000, ikke? Så vi skal bare have 17.000. Det burde altså være muligt. Men i stedet for at købe noget for 17.000, kan vi købe et æg til 10.000. Hvilket jeg tror måske er en lidt bedre investering, hvis det ikke skal være helt løgn. Jeg tror altså lige hurtigt, at vi prøver at skaffe 10.000, og så lige hopper ind her og investerer i $10.000 æg. Eller 10.000 blocks æg. Det er ikke så dyrt igen, faktisk. Lad os købe det, når vi det får ud. Og there we go. Ja, tak. Og vi får... Oh my god. Vent lige lidt. Den må være vanvittig, den her. Okay, det her er den dårligste, vi har. Den her er bare lige meget bedre end alle de andre. Så nu får vi 6,5 blocks per klik. Det er jo vanvittigt meget. Altså, burde vi bare skaffe 10.000 igen? Det er jo ikke, fordi det er så lang tid. Altså, jeg tror næsten bare, vi burde skaffe 2 gange 10.000 mere. Og hvad er det her over? Limited? Altså, hvad er det for noget? Buy New Year's pet. Okay, der er nytårs pet til 3.500. Du kan glemme det spil. Jeg kommer ikke til at bruge 3.500 Robux. Nej, nej. Men til gengæld vil jeg gerne bruge 10.000 blocks på at købe det her æg igen. Så det gør vi lige hurtigt. Og vi får en legendary igen. Hvad sker der lige? Hvor heldig kan man lige være? Vi får 2 legendaries i streg. Og de er lige gode. Det er den samme legendary, vi har fået. Oh my god, det er heldigt. Så, hvad kommer vi op på nu? Skal vi bare lige have 10.000 igen? Altså, kan vi lige få noget, der er bedre end den der legendary? Findes der noget, der er bedre egentlig? Lad os lige se. Legendary. Okay, der er 2. Alt er legendary i den. Vi kan få mythicals. Okay, så vi kan seriøst godt få noget bedre i den. Men alt er legendary. Jamen, spændende, spændende. Lad os købe en mere. Og vi får Octopus Lord. Altså, er det den dårligste, eller hvad var det? Ja, det var det. Okay. Fint nok. Det er stadig en legendary. Den er bedre end vores Globat. Så vi tager på. Og vi har nu 8,3 blocks ekstra per klik. Udover det, vi får i forvejen. Hvilket er ret højt. Så nu skal vi bare på 17.000. Og så burde vi faktisk være good to go. Altså til at købe næste rebirth. Og det vil være rigtig rart. Fordi så kan vi nemlig begynde at opgradere til PS for 25.000. I skal virkelig glæde til senere video. For vi kommer altså til at tage langt over space. Det gør vi. Vi kommer langt over rummet i den her video. Okay, vi trykker rebirth. Og der. Ja tak. Okay, vi er et rebirth højere nu. Og jeg bliver ved med at blive sippet tilbage. Nej tak. Jeg vil faktisk overhovedet ikke op lige nu. Men lad os bare lige få den til at stige nogle floors. Ja. Okay, hvad skal vi op på nu? Vi skal faktisk bare op på 25.000. Cirka. Har vi lyst til at købe det for 25.000? Eller vil vi hellere faktisk købe et pet for 25.000? Se, det er et meget godt spørgsmål. Men faktisk, så giver et pet mere, end hvad et rebirth gør. Så jeg tror, vi køber petet. Og det bliver det her pet den her gang. Okay, man kan også få pet for 100.000 og 500.000. Man kan også godt købe et til Robux. Men altså, hvad er det bedste, man kan få der? Exclusive alle sammen. Okay, det er faktisk nogle gode pets. Altså, man kunne da godt overveje lidt. Men samtidig er det virkelig det værd. Der er en gift, der er klar. Lad os lige trykke her. Gift ready. Vi fik et spider pet plus 250 blocks. Okay, tak spil. Men jeg kan ikke bruge et spider pet til noget som helst faktisk. Til gengæld, hvad jeg godt kan bruge, det er altså de 25.000 blocks, som vi når lige om et øjeblik. Og så kan vi købe det her æg. Åh, det bliver fedt. There we go. Ja, tak. Og vi får en mythical. Men var der stor chance for mythical her? Var det noget af det gode? Der var 27% chance. Okay, så det var ikke det dårligste. Og i det mindste var det en mythical. Så vi kan skifte den der ud. Med den der. Ja, tak. Og den gav faktisk 80 plus. Det var præcis ligesom en ekstra rebirth ville have givet mig. Så vi tabte ikke på det. Vi tjente heller ikke på det. Til gengæld kan vi lige hurtigt upgrade vores tower lidt mere. Det koster altså kun 7.500. Og så har vi deep slate. Så here we go. Lad os komme op af. Oh my god. Og vi skal bare på 25.000 igen. Og så burde vi være good to go. Okay, kan vi lige indhente ham der? Der er en oppe ved raketten. Det er nu, det begynder at blive mørkere. Ja. Okay. Hvad sker der for, at det går så hurtigt? Altså, hvad sker der for, at jeg er ved at falde af nu? Oh my god. Jeg har ikke tænkt mig at falde af. Nej, nej, nej. Nu skal det være. Nu skal det være. Nu skal det fuldstændig være. Okay, tower. Der. Lad mig komme op af. Kom så.
Hvorfor er vi ved at falde af? Hvorfor er vi ved at falde af hele tiden? Okay, lad os lige trykke en af der, og ikke af der. Okay, vi hopper bare. Bare blive ved med at hoppe, Shadis. Vi skal ikke blive stuck noget i nogen blok. Nej, nej, nej. Vi er oppe i space lige nu. Og vi kan altså rebirth om et øjeblik. There we go, vi kan rebirth. Yes! Og vi får endnu hurtigere nu. Prøv lige at se, hvor hurtigt vi stiger. Altså, vores tower, det går sindssygt hurtigt at komme op med. What? Og vi nåede 33.000. Vi har råd til rebirth mere. Lad os købe det. There we go. Vi er allerede i rebirth nummer... Oh, vent lidt. De højeste i banen er kun rebirth 3. Hvorfor er jeg allerede højere rebirth end de højeste i banen? Det her, det giver ingen mening. Okay. Så jeg er seriøst den der højeste rebirth i hele den her bane. Er jeg blevet den bedste på så kort tid? Altså, jeg er jo teknisk set ikke den bedste. Altså, jeg er ikke den, der er højeste oppe selvfølgelig, men altså... I princippet er jeg alligevel, fordi jeg er den, der får mest per. Medmindre han har nogle rigtig, rigtig gode pits. Men altså... Jo, det har han jo nok, når han har 7,9 millioner blocks. Det ved jeg selvfølgelig ikke, men altså... Det er nok lidt dumt, at ikke er rebirth, når det er, at man kan det. Og vi er faktisk nået 60.000 nu. Hvad sker der lige? Okay, det var ikke meningen. Så der. Vi har altså fået endnu mere nu. There we go. Prøv lige at se, hvor hurtigt vi stiger. Oh my god. Altså, starter vi bare højere og højere? Eller hvordan sker det her lige? Jeg er ikke helt sikker. Når det virker ikke til, at man mister alt, når det er, man rebirther. Det tror jeg ikke, man gør. Altså, lad os lige prøve at se en gang. Når vi kan rebirth igen, ikke? Så prøver vi lige at lægge mærke til, mister man det, man har i overskud? For ellers kan man jo i princippet komme op på flere millioner, og så kan man jo bare rebirth efter det. Okay, så vi er faktisk deroppe nu, og lad os lige prøve at komme lidt over. There we go, 2.000 over, og lad os prøve rebirth. Vi beholder de 2.000. Så i princippet, så ham med 8 millioner kan rebirth vanvittigt mange gange, og så vil han faktisk bare være ekstremt høj rebirth. Okay, det synes jeg måske er lidt overpowered. Det ved jeg ikke helt. Oh, men der er gift ready. Lad os trykke. Og vi fik et bad pit. Jeg kan ikke bruge de der pets til noget. Altså, i det mindste har vi råd til de her æg nu. Så vi køber et mere. Og vi får en mythical. Ja, tak. Okay. Og det var den mythical, vi allerede havde. Så nu har vi bare en, der er bedre. Ja, tak. Okay, det gør faktisk, at jeg stiger en smule hurtigere. Og det er meget rart. Så lad os bare lige få en mythical mere. Vi skal bare lige have en mere af det der. Eller skal vi have den til 100.000? Jeg ved det ikke. Altså, vi kan godt... Okay, jeg tror, vi slutter af med at købe den til 100.000. Det kunne være lidt sindssygt. Så lad os prøve at skaffe de 100.000. Det kommer til at tage lang tid, nemlig. Prøv lige at lægge mærke til mit tårn, hvor højt det faktisk er blevet. Oh my god, jeg kan slet ikke se det nu. Lad os lige gå til lobby og til tower igen. Så højt er mit tower. Og der er en anden, der er meget højere. Og det er nok ham på 8 millioner. Men altså, vi klarer det ret godt. Prøv lige at lægge mærke til en ting ude i scoreboardet, ikke? Der er faktisk kun en over mig. Og jeg får hurtigere end ham. Eller der er faktisk to over mig. Men altså, jeg får hurtigere end ham, der er lige over mig. Han får ret langsomt nemlig. Og min den stiger instant. Altså, jeg får sindssygt hurtigt. Så hvis det nu er, at jeg går over og køber et godt pet lige om lidt, så burde jeg jo faktisk måske kunne indhente dem rigtig hurtigt. Hvis jeg nu bare får det bedste pet, man overhovedet kan få i spillet, ikke? Det ville være rigtig lækkert faktisk. Men chancen for, at det sker, den er nok ikke så stor, desværre. Men man har vel lov at håbe, at vi er klar. 3, 2, 1, nu. Please, giv mig nu noget andet end en common. Åh nej, hvor dårlig er den her lige. Der, okay, den har 5x. Ved du hvad, det er bedre end min legendaries fra før. Så den er god, men den er stadig dårlig. Altså, hvordan giver det mening? Det giver overhovedet ikke nogen mening. Den er god, men den er dårlig. Ja, det er det, den er. Men i hvert fald, så tror jeg, det var alt for den her video. Hvis det er noget, som er, så gør det også med et kæmpe like. Og subscribe til min kanal. Det vil jeg blive mega, mega glad for. Som vi kan se lige nu, så er vi på vej mod månen. Og det går sindssygt stærkt. Jeg aner ikke, hvad der sker lige nu. Hvis I har spillet det her før, så skriv det i kommentarfeltet. Og om ikke andet, så tjek min merchandise ud. Der er link øverst ned i beskrivelsen. Og så ses vi bare i næste video alle sammen. Hej!